velkommen til Martin. Tak, tak. Og tak fordi jeg måtte komme her. Jeg ved godt, hvem jeg vil være som elsker hende. Det bliver sgu da Pernille, det er helt sikkert. Sådan. Jeg er da ikke ekspert i det der. Det er der noget til at sige. Nej, men jeg har nogle teorier om, hvorfor det går så grueligt galt, når fyre prøver at score en pige og omvendt. Ikke? Fordi man kan se på det sådan her. At score en partner for en aften, det er det samme som at sælge et produkt. Nemlig sig selv. Ja. Og så kan man lige så godt bruge nogle teorier, som firmaerne bruger, når de prøver at sælge deres produkt. Ja. Og der arbejder man med 2 teorier. Push og pull. Push, det er den her, hvor man skubber produkter ud i afsætning. Man lægger produkter helt ud i vinduet, for så at lokke folk til at købe den, ikke? Ja. Så er der den anden, det er pull. Der går man efter den afledede efterspørgsel. Ja. Man afdækker behovet hos forbrugeren, og så gør man bagefter opmærksom på, hvis du har det her behov, så kan du købe det her produkt, så bliver dit behov tilfredsstillet. Og push, det er den alle bruger, og det er derfor, det går så galt. Jeg står oppe i baren her som dreng, jeg står og snakker, jeg blærer med min bil, jeg tæller hvor meget jeg tjener, hvor god jeg er i sengen, og siger dumme ting som, skat, jeg håber, du har en kaskoforsikring, for du har lige lavet en bule i min bukser og sådan nogle ting. Så det virker ikke. Jeg aner slet ikke, om hun er heteroseksuel. Så begynder jeg bagefter at drikke hende fuld tør op, efter hende, når hun kaster op, og det holder ikke. Problemet er, at en sælger er ikke god til at snakke, han skal være god til at lytte. Pull-strategien, det er noget helt andet. Der skal jeg finde ud af, hvad for nogle behov du har. Man snakker om, at mennesker har 5 behov. Det er ligesom en pyramide. Den starter nede i bunden med det første. Vi skal have noget at spise og drikke. Så vil vi gerne have et sted at bo og en karriere. Så vil vi gerne have nogle venner og nogle bekendte. Og så er der de 2 sidste. De er ret interessante, nemlig selvrealiserende og egoistiske behov. Og der skal du gerne være op for, at jeg overhovedet kan score dig. Det kan jo ikke noget, du kun er til villa, vorse og børn og et rækkehus i Rødovre. Altså, så står jeg og spilder min tid, hvis jeg bare vil ordne dig for en aften, ikke? Hvis du er oppe i det øverste, så kan jeg gå videre. Ja. Det er jo et overvejelseskøb, vi har med at gøre her. Så jeg kan finde ud af, hvor langt der er nået hen i beslutningsprocessen. Ja. Du har måske allerede overvejet, jeg vil gerne scores. Det skal helst være en mand. Han skal måske tage initiativet og ovenikøbet være lyshåret. Hvis jeg kan få Pernille til at sige de her ting, så behøver jeg ikke reklamere for mig selv. Så er den, som man siger, solgt, så er den halvt inde. Hvad med kærligheden? Det er sgu da den, jeg står og snakker om. Jeg vil bare lige sige, at til allersidst på gensyn. Det er det da. Vi må godt klare af ham. På gensyn næste torsdag.